masse ting på den trykfølsomme glasskærm. Lad mig lige forklare, hvad det her går ud på. Sådan der. Gray Powell sad den 18. marts på værtshuset, der hedder Gourmet Haustadt i Redwood City. Han drak sig simpelthen fuld sammen med nogle venner. De fejrede Grays 27-års fødselsdag. Gray Powell, han arbejder lidt derfra som ingeniør på virksomheden Apple, der udvikler iPhone'en. Nu kommer den. I lommen havde Gray nemlig, fortæller historien i hvert fald, en prototype af den nye iPhone, model nummer 4, som ikke er kommet på gaden endnu. Den berusede fødselar sender en sms til en bekendt med ordene: "Jeg har undervurderet, hvor godt tysk øl smager," men Gray glemmer telefonen på bordet, da han går hjem. En anden mand tager på ølstuen telefonen og indser, at han har fat i det mest eftertragtede stykke elektronik i hele verden. Han sælger telefonen for $5,000 til gadgetsiden, der hedder Gizmodo, som så lægger videoen af iPhone 4G på nettet. Og nu beder Apple i et brev, I kan se lidt af her på skærmen, beder simpelthen Gizmodo om at få den her telefon tilbage. En sag, der vækker opsigt også her i Danmark. Det ser ud som, de har pillet kameraet. På DTU Informatik i Lyngby udvikler de programmer til blandt andet iPhone. Her bliver nyheder næsten ikke større end nyheder om nye mobiltelefoner. Man kan se, at designet af iPhone har lagt sig op af iPad'en. Den er blevet lidt mere stil med den. Siden historien om den måske kommende iPhone blev lækket på internetsiden Gizmodo, har både lægeren og de studerende gransket alle nye detaljer. Længere batterilevetid, det er et kamera, der sidder monteret foran, det er en bedre skærm, og det er jo nogle typer forbedringer, som man måtte forvente. Men så det der er implementeret på den her, som det ikke har på iPad'en, det er jo, at man nu kan videochatte. Den ser lækker ud, designmæssigt. Men på nettet, såvel som i Lyngby, spørger alle sig selv, om det virkelig kan være den ægte vare eller en dårlig kopi. Jeg tror den ikke. Jeg tror også den ikke. Jeg tror klart også den ikke. Også hvis man kigger på, hvordan de skiller den ad. Altså, det ser gennemført ud. Det er ikke et stykke hardware, der hurtigt er smidt sammen. Videoklippet med den måske nye iPhone er lige nu et af de mest sete klip på videotjenesten YouTube. Siden i forgårs har flere end 2,5 millioner klikket forbi. Den meget omtale har fået mange til at spekulere på, om den glemte telefon på baren i Tyskland i virkeligheden blev glemt med vilje. Men det afviser Gizmodo. And for them to give it to some employee to lose, and then for someone to find, and then for somehow to make it into our hands, is really unlikely. Heller ikke på DTU tror de på, at det hele i virkeligheden er planlagt af Apple. Når man tager betragtning, hvor hemmelighedsfuld Apple normalvis er omkring deres produkter og lancering af produkterne og hele PR'en omkring deres produkter, så virker det usandsynligt, at det skulle være PR-stunt fra Apples side. Ja, han tror, det er usandsynligt, men Brian Dixon, du mener det modsatte, at det godt kan være et falsum, altså noget Apple selv har fundet på. Hvorfor det? Jamen det her, det er verdens bedste marketingstunt, det er der ingen tvivl om. iPhone 4G er meget, meget hemmelig, men man har ligesom valgt at lægge noget, fordi den bliver truet af mange andre produkter, der er på vej ud på markedet nu. Hvis man slår op i aviserne, så kan man se masser af nye produkter, som har næsten samme teknologi, som Apples iPhone har. Så nu har Apple behov for noget nyt. Er der også noget konkret, Brian Dixon, der peger i den retning, du siger, altså selv har fundet på det? Ja, det tror jeg. Jeg tror ikke, man kommer ikke til at glemme sådan et produkt. For det første, så kommer de produkter, det tror jeg i hvert fald ikke, de kommer slet ikke uden for Apples fabrik. De bliver simpelthen der, de er nærmest låst fast til bordet, imens man tester på dem, så det kan så ikke lade sig gøre at tage dem med ud. Så du tror altså, de gør det simpelthen for at få endnu mere reklame-hype om denne her ekstremt omtalte telefon simpelthen? Jeg er næsten 100% sikker. Er der andre eksempler på, at firmaer, ikke kun Apple, men i det hele taget i den her teknologiske branche, planter historier dermed for at få hypet deres varer på den her måde? Ja, for år tilbage så man mobiltelefoner, før de blev lanceret, så sendte man sådan et sneak peek-billede ud, hvor man kun kunne se hjørnet af telefonen. Altså de andre mobiltelefonproducenter er bare så dårlige til at holde tingene hemmeligt, så der bliver altid lægget fulde billeder inden. Apple har altid været i stand til at styre det informationsstrømmen, og det er de også den her gang. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Kan du prøve at forklare, hvorfor interessen er så enorm for en historie, der grundlæggende handler om en mand, der bliver beruset og efterlader en telefon på et værtshus? Jamen det er jo en fantastisk historie. Altså du og jeg, vi smiler af den, og det er jo, den har jo alle elementerne i at være en rigtig, rigtig god historie. Den kunne næsten blive til en spillefilm, som man så kunne se på sin iPhone. Den har alle de der gode ting, som gør det til en rigtig, rigtig sjov historie. Tak skal du have, Brian Dixon, og jeg skal også lige sige, at det ikke lykkedes i dag for os at få en kommentar fra Apple i Danmark til denne her historie.